Det er så tirsdag den 22. Og vi ankommer nu til Tobago her i lidt regnis. Efter at have sejlet. Hvor langt har vi sejlet herned? Ja, for 125 sømil. 125 sømil har vi drysset herned i nattesly. Ja. Og her ser jo ganske pænt ud. Hvis solen ellers kom frem og skinnede lidt på os. Så. Sige, det er jo et møgvejr. Hvad, har I nogle kommentarer til situationen i dag? Ikke meget enden godmorgen. Næh, jeg har været lidt småregn, når jeg var formiddagen, men det er ved at forsvinde nu. Hold da, jeg kan ikke tro, at de gjorde sang med den der. Så kunne du få en god video. Nej. Next.